Der er sådan cirka ro her i 100 Baby Challenge huset. Det er nemlig sådan, at vi har to tumlinge, der sover herinde, og så har vi en tumling, der sover herinde på sofaen, fordi vi har altså ikke fået investeret i de der senge der endnu. Så har vi et par enkle børn, der er vågen, og det er vist noget med noget lektielæsning. Yes! Sif, hun sidder herude og forsøger at læse nogle lektier, for det kunne jo være rart, hvis hun fik lov til at blive forfremmet i morgen, sådan at hun kan slippe skolen. Jeg kan dog ikke huske, om ikke hun manglede nogle færdigheder, fordi det var noget med, at hun skulle have en færdighed op på niveau 3 eller sådan et eller andet, var det ikke det? Jo, hun skal have en færdighed op på niveau 3, så det når hun i hvert fald ikke. Hun bliver ikke forfremmet. Hvad med ham her? Har han en færdighed op på niveau 3? Nej, det har han heller ikke engang. Så jeg tror ikke, der er nogen af dem, der bliver forfremmet i morgen. Det gør dog heller ikke så meget. Fordi hvis ikke de bliver forfremmet i morgen, så bliver de ikke forfremmet før efter weekenden engang. Og så går der altså lige et par dage, og Diana, hun er der, hvor hun skal til at føde. Og så er hun også der, hvor hun i sin livscyklus har cirka 14 dage tilbage. Og jeg mener faktisk, hun har været nede på 13, så den glitcher sådan lidt i forhold til den der tidsregning. Og jeg vil rigtig, rigtig gerne have, at Diana, hun ikke bliver ved med at være vores 100 Baby Challenge mor. Jeg er ved at være der, hvor jeg godt kunne tænke mig en ny 100 Baby Challenge mor, fordi vi har trods alt spillet på Diana i over 3 år. Og derfor så tænker jeg ikke, at det gør noget. Skal lige se, om jeg kan komme hen til nogen, der rent faktisk laver noget. Det gør hende her, hun hopper i seng nu. Derfor tænker jeg ikke, at det gør noget, hvis vi rent faktisk får nogle dage til at gå, hvor Diana hun ikke kan blive gravid, hvor husholdningen den er fyldt op. Og lige nu er vi jo 7 simmer i husholdningen, og vi bliver jo 8, når Diana føder. Jeg vil sætte Diana til noget lidt utraditionelt, når det er sådan, hun kommer op. Jeg vil have hende til at øve sig i at tale, fordi så får hun nemlig karismafærdighed. Vi snakkede lidt om at få hende op på niveau 10 i så mange færdigheder, som vi kunne, inden vi skulle hoppe over til den næste Baby Challenge mor. Og der mangler hun jo altså stadigvæk de her cirka 50% for at få den op på 10. Og så kan jeg faktisk ikke huske, om det var hendes malerifærdighed, vi snakkede om at få op, men så skulle vi have købt et lærred, og det har vi altså ikke på nuværende tidspunkt. Og der er en baby her, der er stået op. Hvorfor i alverden er den stået op? Altså, skulle den ikke sove? Kan den få noget at spise på en eller anden måde? Tog den selv en tallerken? Okay, det gjorde den. Det er fedt. Det må den så godt få lov til, mens de andre ligger og sover. Det er nok denne her baby af tumlingene, der vågner først, og jeg kan ikke huske, var vi ikke også meget, meget tæt på at få en af dem til at blive ældre? Jo, hun skal bare have noget pottefærdighed, hende her. Så det er jo sådan set lige om lidt. Hvis vi sætter hende til at gå på potten, når hun står op, så bliver det hele jo bare super godt på den måde. Og så mangler vi altså bare lige, at Diana hun står op, sådan at vi kan få hende til at øve de her færdigheder. Vi er ret ligeglade med det her høstfest. Det må godt blive en dårlig oplevelse for dem, fordi det har vi sådan efterhånden spillet så mange gange. Hold da op, nu gav de sig alle sammen til at sove. Det var da alligevel noget af en bedrift, at alle i husstanden sov på én gang. Men altså, sådan kan det gå. Og jeg kan ikke huske med Diana, om vi har fået sådan en notifikation om, at hun skal føde. Fordi hvis vi havde det, så kunne vi jo godt give hende til at føde. Men altså, jeg tænker, det kan jo også komme lige om lidt. Hvad står der her? Står et eller andet graviditet tredje semester spørgsmålstegn, hvis ellers jeg kan snakke. Men nu får hun altså lov til lige at stå her og øve lidt karismafærdighed, fordi det vil være rigtig, rigtig godt for hende. Og det er jo altså midt om natten, så vi lader bare de der forskellige børn sove så meget, som de nu kan. Jeg er lidt interesseret i ham her, hvad han egentlig laver. Altså han sidder bare der, og han er godt træt, men det er jo noget med, at han ikke kan komme til at sove før hende her, inden hun vågner. Og hvornår kan hun vågne? Det kan hun faktisk godt allerede nu. Jeg tænker ikke, at det gør noget, at vi får hende til at vågne nu. Kommer hun ud på potten, og så skal hun faktisk næsten være ældre. Så det betyder jo også, at mor Diana, hun skal til at have lavet en kage. Fordi det kan virkelig ikke være meget hende her, hun mangler. Hvis det kun er den der pottefærdighed, så synes jeg da næsten, vi skal have hende til at blive ekspert i den på nuværende tidspunkt. Nu sidder hun i hvert fald på potten. Og lad os lige se, hun har det super duper godt. Hun mangler godt nok lidt opmærksomhed, men altså det kan man ikke sådan rigtig få i den her familie. Men ellers har hun det egentlig super godt. Og hun har, hvor mange procent? 52% af den her pottefærdighed. Så det er ikke noget, hun sådan lige får gjort færdigt lige med det samme. Det må vi sige, men det er også okay. Diana, hun er jo også i gang med at øve færdigheder, og hun trænger altså rigtig, rigtig meget til noget at spise.
Men lad os lige se, hvor langt hun er kommet i den der færdighed, hun er i gang med at øve. Og det er jo hendes karisma. Og hvor langt er den nu? 53%, så det er altså ikke fordi, det går sådan vildt hurtigt, når de kommer op i de her, høje tal her. Men lad os lige tage lidt mad frem. Altså Diana, hun kan jo godt bare tage nogle rester, så det er spørgsmålet, om ikke dig lige får hende til det. Fordi det er ikke så vigtigt med de der børn lige nu. Og bagefter så tænker jeg, at vi skal sige, lave mad. Lad os lige se, om vi kan det. Lave mad. Og så skulle hun gerne lave noget fødselsdagskage, tænker jeg. Nu er der jo kommet alle de her ting fra den nye pakke også, men det ved jeg ikke, hvor meget vi får spillet med her i. Det var noget med, at jeg gav dem nogle høns, var det ikke det? Det tror jeg da faktisk nok, jeg sluttede sidste afsnit med, at vi skulle have købt nogle høns. Ej, det skal vi altså ud og have de andre til. Tænk så, der er bare høns ude i hønsegården, uden jeg har tænkt på dem. Prøv lige at se, der er lavet klar til dem herude. Jamen dog, vi skal jo købe nogle høns så. Jeg tænker, vi køber en brun hane, og jeg tænker, vi køber en brun høne, fordi det har jeg ikke sådan rigtig arbejdet med før, de der brune høns i nogle af mine andre serier. Så det tænker jeg, det skal vi have købt. Og så skal de andre selvfølgelig også have givet dem noget mad, eller også så skulle vi i virkeligheden lade en af børnene gøre det. Er der nogen af dem, der er tæt på at stå op? Det ved jeg faktisk ikke engang, om der er. Altså hende her, hun har i hvert fald seriøst meget brug for at sove. Hende her, hun er den eneste, der måske kan blive forfremmet i skolen, så jeg tror altså bare, det er ham her, der kommer til det. At når han lige står op, så siger vi strø fødder, og vi siger også, at han skal... Ja, hvad skal han egentlig mere? Altså han skal vel egentlig bare strø foder, og så skal han så gøre lidt med de her høns her. Altså socialisere med dem og sådan noget. Kram brun. Sådan der, og socialisere. Leg med brun høne. Og så er der en hane herover også, hvor han siger socialisere. Og han skal også sige socialisere på denne her måde. Sådan der. Så tror jeg altså heller ikke, han får lov til at sove mere. Og så må han gå på toilettet og få noget mad bagefter. Lad os lige se her, hvis vi siger fjern for derude mad, og vi siger få rester, og så må han få lov til at gå på WC'et også. Det kan han gøre herover. Okay, der er simpelthen ikke plads til mere, men nu går han altså ud til vores høns og kommer til at være derude. Det skal altså nok blive rigtig, rigtig godt. De er allerede inde i hønsehuset. Ej, havde vi en høne i forvejen? Jeg tror faktisk, vi havde købt en hvid høne sidste gang. Kan vide, om vi har købt flere høns? Okay, der er simpelthen to høns og to haner herinde. Så sidste gang, der må vi altså have købt et par høns i forvejen. Men jeg kan se på det hele, at de her høns, de ligesom kan komme til at gemme sig heromme. Og så kan han altså ikke rigtig komme til at socialisere med dem. Det er sådan lidt dumt, at hønsehuset står på den måde. Det må vi lige se, om vi kan få gjort et eller andet ved. Nu vil han snakke med den der baby. Giv vide, hvad den baby laver. Den skulle jo sådan set mest af alt gå på potten. Altså, den kan stadig gå på potten, selvom den faktisk har gjort alt det, den overhovedet skulle på potten. Så det tænker jeg da bare, vi sætter den til. Og hvad med dig, Diana? Skulle du ikke til at lave noget andet, få noget at spise og bage noget kage og sådan noget? Det tror jeg da vist nok lige, du skulle. Hende her, hun har det ikke godt. Hvorfor har hun ikke det? Hun tager noget at spise, og så skal hun også have lavet noget socialisering af en anden art. Det kan være, at vi bare kan tage hende ud til de her høns. Tror I ikke, man kan få social af at være sammen med dem? Og altså, det ville da bare være sødt, hvis vi også prøvede at se et barn lege med hønsene, fordi det har jeg altså ikke lige set før, så det synes jeg bare, vi skal prøve at se, hvordan det virker. Så kan hun altså komme herud. Nå, prøv lige at se, der er en kylling også. Ej, hvordan har vi fået den? Har vi haft nogle æg, vi kunne lægge ud, eller sådan et eller andet? Altså, det er vildt mærkeligt, det her. Jeg har fuldstændig glemt, at jeg gav dem de her høns. Men jeg vil altså også sige, at jeg har virkelig været... sådan i gang med det her med at spille med denne her hyttelivspakke i min hyttelivssave, og ikke rigtig fået gjort nok i forhold til det her med 100 baby challenge. Der er også gang i den her ene. Hun er så småt ved at gøre klar til at gå i skole. Ej, hun skal virkelig også have noget med. Altså i det hele taget, tror jeg bare, at det vil være rigtig, rigtig godt for alle at få noget med. Hun stadigvæk får rester, det kan hun godt. Og han går lige og, sætter lidt mad på plads her. Men han er stadigvæk sulten. Hvorfor i alverden spiste han ikke noget mad? Altså, blev han overhovedet ikke, mæt af det der mad, han skulle tage? Altså, vi må lige få ham til at få nogle rester, efter han er ved den høne der. Og så skal han altså også virkelig, virkelig meget på toilettet. Så det kan godt være, at han egentlig i virkeligheden slet ikke behøver at gå ud til den der høne der. Men nu er det sjovt at få ham til at gå derud.
Lad os lige se på hende her igen. Hun står bare og snakker og snakker. Jeg tror altså, vi er nødt til lige at åbne her for at tage noget mad ud. Sådan at hun forhåbentlig kan få en lille smule at spise. Og når hun har gjort det, så skal hun sjovt nok ud på potten igen. Det er bare det eneste, hun skal, det ud på potten. Jeg ved ikke, om ham der, han tager rester på bordet nu. Nej, det gør han ikke. Det gør han ikke, og det er okay. Vi får ham bare til at tage en portion der. Hvad med hende her? Hun trænger også til noget at spise, inden hun skal i skole. Men det tog hun heldigvis selv, fordi hun går i skole lige om lidt. Hende her, hun har det egentlig meget godt. Hun skal bare lige have noget sjov. Jeg kan ikke huske hendes færdigheder. Hvad var det, hun var oppe i? Hun har i hvert fald logik op på noget, så det kan godt være, at vi bare lige skal få hende til at spille noget skak. Hun er alt for utilpas til at spille skak. Og så må hun altså se noget fjernsyn. Hun gik simpelthen bare selv i gang med at se fjernsyn, så det er godt nok. Så kigger vi lige her ud i køkkenet igen. Hvordan går det egentlig med dig, mor Diana? Hvad er du ved at lave? Du har plads til alt mulige forskellige ting, som du kan. Men altså igen, vi var jo ved at få dig til at øve denne her tale-ting her. Så det synes jeg, at du skal blive ved med. Og der står jo stadigvæk bare fed om spørgsmålstegn. Og så vidt jeg ved, så har du ikke fået VR endnu. Undskyld, hvad laver du? Du løber simpelthen hele vejen rundt der. Hvorfor? Og hvem er det her? Det her, det er Victor Fink. Har vi fået børn med ham? Det tror jeg altså ikke, vi har. Er det alle de der børn, der skal i skole nu? Det tror jeg, det er. Du skal lige herud og hilse på ham her. Jeg tror altså ikke, du har fået børn med ham. Vi kan lige lave en sjov præsentation. Og vi kan lave... Ja, vi kan sådan set ikke lave mere, så vi kender ham i hvert fald ikke. Og når vi ikke kender ham, så må det jo være, fordi vi ikke har fået børn med ham før. Så det er meget godt. Nu sover den her baby også, eller hvad? Nej, den træner faktisk pottetræning. Og hvad står der herude, når man kører hen over den? Prøv at bruge potten. Okay. Og så skal vedkommende også græde. Jamen prøv, din mor har ikke tid til at tage sig af sig på datter på den måde. Hun skal ud og snakke med den her mand. Okay, han er vred. Hvorfor er han vred? Altså, det er ikke godt at møde fremmede vrede mænd ude på gaden, Diana. Det er jeg altså ikke sikker på. På nogen som helst måde er godt for dig. Men nu giver du dig til det. Og når nu først du har mødt ham, så kan du vel... Kan du ikke gøre andet end at præsentere dig for ham? Er han bare så gal, at han overhovedet ikke gider noget som helst? Jeg tænker da, du kan løfte hans humør og fortælle ham en klam vittighed og dele nogle idéer med ham. Bare gør helt vildt mange ting. Nu har jeg sat Diana i gang med en masse interaktioner med ham her, Victor. Og så tænker jeg lige, at jeg skal have kigget, hvordan det ser ud med de her tumlinge her. Denne her tumling er seriøst træt, men det var jo den tumling, jeg gerne ville have til at nå op på niveau 3 i pottefærdighed. Og det har den altså ikke nået endnu. Den er på vej ind for at sove i en stol, men det synes jeg da ikke, den behøver. Den kan da bare gå herind og sove. Sådan der. Og så har vi en tumling, der ligger der og sover, men vi har sådan set også en tumling her. Og det er Viggo. Altså, der er virkelig, virkelig mange af de her tumlinge her, synes jeg. Okay, Viggo trænger rigtig, rigtig meget til at komme i bad. Så Diana, det kunne godt være, at du lige skulle give et bad til Viggo. Lad os lige prøve at se her. Giv et boblebad, og så siger vi Viggo. Og så må du altså lige, ham kunne du snakke med på et andet tidspunkt. Og så må vi lige tage Viggo væk fra det der, fordi altså, prøv lige at se, hvor beskidt han er. Det dur jo overhovedet ikke. Hold nu op, prøv lige at se sådan en ordentlig gang royalties. Hun har virkelig fået skrevet nogle bøger. Og jeg håber altså, at det her barn er villig til at gå med i bad på nuværende tidspunkt. Diana, hun er i hvert fald på vej ind for at snakke med det her barn. Jeg tror ikke, Diana, hun fik lavet den der fødselsdagskage. Så det skal vi også lige have kigget lidt på. Det var vist, fordi der var alle mulige folk, der skulle ind i køleskabet. Så er det jo selvfølgelig også det her med, hvornår hun føder. Tænk, hvis hun føder stinkende. Utrolig snasket. Ej, okay, det er virkelig ulækkert her. Tænk, hvis hun føder, mens børnene de er i skole. Det vil jo sådan set være ganske udmærket. Hun vil gerne skrive en bestsellerbog. Det ved jeg altså ikke, om hun kommer til. Og ham der er Victor, han smutter altså nu. Det er da også hyggeligt med sådan en lille badesession her. Dem er der plads til masser af, når man har masser af tumlinge. Og altså, inden vi får en baby mere, så må vi nok hellere få gjort et eller andet seriøst ved de her tumlinge. Så snart denne her baby, den skal tisse igen, så kommer den altså ud på potten. Og hvis jeg kan, så bliver det altså sammen med Diana, fordi hun trænger altså rigtig meget til det. Sig mig engang, var det ikke en rigtig baby, vi badede? Viggo Scott? Jamen, det dur da ikke det her, Viggo. Hvorfor er du ikke blevet ren? Vi prøver lige igen.
Kan han selv lige sige bad, og så spørger en anden om det, moren for eksempel? Fordi det er da underligt, han ikke fik mere ud af det end det der, men det gjorde han åbenbart ikke. Nu vil han åbenbart gerne på WC'et eller hvad. Jamen altså, det må han også gerne. Altså, er det fordi, det er i virkeligheden en anden baby, der hedder Viggo? Nej, det er da ham her, der er Viggo. Jeg tror virkelig, der er kluder i tumlingene, tror jeg. Nu kommer mor Diana ind, og så må vi lige se, om hun så giver den der baby et bad, eller hvad hun gør. Altså, om det er den der baby, hun går godt nok efter en anden baby. Ja, det er fordi, den baby vil et eller andet, og den vil kluder med hende. Det er også godt nok. Og den baby trænger altså også virkelig meget til at komme i bad. Det er noget med, at vi kan bade babyerne i håndvasken, er det ikke det? Men jeg tror altså, hun går ud og giver den der baby et bad, eller hvad i alverden gør hun med den? Undskyld. Diana, hvad har du tænkt dig at sætte ned til hønsene, eller hvad? Skal den bade ude ved hønsene? Ej, Diana, det her, det er altså for skørt. Sætter du simpelthen bare babyen der? Og hvad så? Så tager den noget andet tøj på, og hvad gør den så? Ej, du bliver altså nødt til lige at gøre et eller andet ved det her, Diana. Det kan godt være, at du virkelig er skør, fordi du er gravid. Og nu vil hun tage den ind i badet, det er godt nok. Og så kommer rengøringskonen også. Så håber jeg altså, at denne her baby, den bliver mere ren, end den vi badede lige før, fordi den blev bare overhovedet ikke ren. Det kan selvfølgelig være det, fordi badekarret er beskidt. Jeg ved det sådan set ikke. Men altså, nu bader hun i hvert fald denne her baby, og så må vi lige se. Jo, den vokser i hvert fald i det der. Okay, den her, den er simpelthen også blevet ren nu, så det var bare lige, den skulle lige have lidt tid til det. Og så trænger den altså rigtig, rigtig meget til noget mad. Jeg ved så gengæld ikke rigtigt, om vi har noget mad, eller om vi skal have Diana i gang med at producere noget. Det er virkelig på tide, at vi får mor Diana til at lave noget mad, fordi køleskabet er fuldstændig tomt. Så hun bliver altså nødt til lige at få lavet det her mad, og så når hun har gjort det, skal vi også have hende til at lave den der fødselsdagskage, fordi den får vi altså brug for, det er jeg rimelig sikker på. Så hvis vi nu lige siger at lave mad, og så skal vi have den her chokolade fødselsdagskage. Jeg synes, det går lidt langsomt sådan med at load de forskellige billedscreens i dag. Jeg ved faktisk ikke lige hvorfor, men jeg synes bare, det virker som om, det går en lille bitte smule langsomt. Hvordan går det med det der fødselsdagløg, Diana? Hvordan har du det med det? Stadigvæk bare fed om spørgsmålstegn. Og der er ikke kommet nogen VR endnu, men jeg ville altså rigtig, rigtig gerne have, at der kom nogen VR. Hun er godt nok derhen, hvor hendes mave den fylder utrolig meget ind mod bordet. Men alligevel så lykkedes det altså for hende at få lavet noget mad. Clara, hun ringer også, men det er vi fuldstændig ligeglade med. Og så fik jeg en eller anden besked heroppe, og hvad i verden gik det ud på? Var det en, der fulgte mig på galleriet, eller downloadede en af mine ting, eller et eller andet? Det kan være, det er derfor, det kan være, det er, fordi jeg har den på online-tjenesten i dag, at det går lidt langsommere med de her ting her. Nu har hun fået veer, og det betyder rent faktisk, at vi godt får hende til at føde. Jeg synes dog, hun skal have lov til at spise en tallerkenfuld først. Og jeg synes også lige, hun skal have lov til at, få lov til at sove, inden at hun skal føde den der baby. Lad os så lige prøve at se på de her børn, hvor mange af dem, der rent faktisk er sultne. Hende her, hun er i gang med at sove, og hun er ikke sådan helt vildt sulten, så det kan godt vente lidt. Denne her baby er altså gengæld i gang med at lave blæen, og det er ikke særlig godt, og den er også sulten, så den får lov til lige at tage en portion. Denne her baby er virkelig, virkelig, virkelig sulten, men den ligger i virkeligheden og sover. Så nu bærer du lige den der kage, Diana. Altså de der vejer der, det kan godt ved at blive værre og værre, fordi ja. Der går bare lidt tid, inden du får lov til at spytte din baby ud. Men det er også godt nok, hvis vi kan få denne her baby til at blive stor også. Det kræver jo altså, at den går på potten, og at den kan nå de sidste procenter på potten her. Og det er jo altså stadigvæk nogen lige omkring 20%, som skal nås, så det er alligevel en hel del. Det der, det var Victor. Havde vi ikke sat ham til at spise? Jo, det synes jeg, da vi havde. Hvordan kunne han så opnå? Nå, det var nok kommunikationsfærdighed, at han fik. Okay, lad os lige kigge på de her børn her. Jeg har ikke de store forventninger til dem, men lad os dog lige kigge på, hvordan og hvorledes det er gået med deres færdigheder. De løber simpelthen denne her vej om og ind nu. Det er nok, fordi hønsene er kommet herom. Synes de nok, det er hyggeligere at gå ind den vej. Det er også jo. Som altid, så pauser jeg lige, når jeg tjekker det her, og han er altså over middel, ham her. Han skal have en færdighed op på niveau 3, og det er jo altså det, han ikke har. Så derfor så er han ikke blevet forfremmet, og det samme gælder med hende her. Hun har altså heller ikke fået færdighedsniveauet op på det, hun skal. Det havde hende her til gengæld, og hun er stadigvæk kun over middel. Det er jeg sådan set ret skuffet over, men det går nok, som det er nu.
Ham her, hvad havde vi begyndt at øve med ham af færdigheder? Det var computerspil, og det tænker jeg, han kan godt få lov til at spille masser af computerspil her i løbet af de næste dage her. Så hvis nu vi bare lige siger spil, og så kan han spille Sims Tumult. Så kan jeg ikke huske med hende her, om ikke? Jo, vi var gået i gang med noget havebrug ved hende. Så kan hun gøre et eller andet. Hun kan høste ting herudefra. Men det er jeg simpelthen ikke sikker på, at det giver hende færdigheder. Vi får hende dog lige til at sælge alt. Og så ville det jo være rart, hvis hun kunne vande eller sådan et eller andet. Men det virker bare som om, at vi har haft en gartner på besøg, som har gjort alle de her ting. Så det tror jeg simpelthen ikke, hun kommer til. Så derfor så sætter vi i stedet for hende til at spille noget mere skak. Og skak, det foregår inde på børneværelset, er det ikke sådan, det er? Eller teenageværelset er det jo sådan set. Jo, det tror jeg. Så er der lidt styr på de her børn her. Og hende her, hun har jo det, som der skal til. Så hun skal bare have lov til at have lidt sjov. At sidde på sine knæ blandt orme og ukrudt. Nej tak, Sif har simpelthen bare ikke grønne fingre. Er det betyder, at det kender, at hun afskyr havebrug? Jamen lad hende bare gøre det. Og så tænker jeg jo faktisk, at hende her, hun har brug for noget sjov. Og jeg ved ikke, om hun kan få sjov af at være ude ved hønsene. Det kunne ellers være godt, hvis hun kunne det. Men hun kan helt sikkert få sjov af at spille noget klaver, hvis ellers hun gider det. Men det gider hun åbenbart ikke. Så sætter vi hende altså bare til at se noget fjernsyn, og er det ikke noget med, at der er noget børnekanalen? Det kan hun godt få lov til at se lidt på. Så tror jeg, at hun bliver i bedre humør. Denne her baby her ligger stadigvæk trygt og godt og sover, men jeg vil altså meget, meget gerne have den op og gå på potten. Denne her vil gerne snakke med ham her, men det var måske bedre, at den fik øvet noget pottefærdighed. Katten, den kan godt selv gå på potten, og så kan den også få lov til at øve et eller andet på en iPad, hvis vi havde sådan en et sted. Det har vi faktisk her. Og så tjekker vi lige, hvad den mangler. Den mangler blandt andet fantasi, så lad os lige få den til at tegne med lama. Og så kan den spille simform bagefter. Og så kan den sætte tumling i videoer. Så skulle den gerne kunne komme op i niveau, så nogenlunde på det hele. Hvad er denne her baby? Det var den, der løb afsted der. Og denne her baby, den sover jo bare, og så skulle den have mad. Altså jeg tror, der er sådan nogenlunde tjek på de fleste af dem. Og denne her baby er altså bare den, vi mest af alt skal have til at blive dygtigere. Altså de andre skulle meget gerne have bagt en kage nu, men jeg ved simpelthen ikke, hvor hun stiller de kager hen. Fordi, altså nu er hun gået i seng igen. Er der et eller andet glitch, så hun ikke kan bage kage eller hvad? Jeg kan ikke se de kager, hun bager nogen steder. Skal jeg lige prøve at åbne køleskabet? Om hun måske bare kunne have puttet dem der ind? Det ved jeg altså ikke, om hun kunne finde på. Der er simpelthen kage herinde. Jamen det er jo meget godt. Så kan vi stille den her ud, sådan at vi kan komme til at holde noget fødselsdag, når vi når dertil. Det bliver rigtig, rigtig godt. Diana, hun skal have et barn. Jamen hvor er du henne, søde Diana? Vi skal jo holde øje med, når du føder. Spændende nok. Og han har fået niveau 2 i computerfærdighed, så måske kan han blive forfremmet i skolen på mandag. Vi ved, at vi kun får et barn, og det er et W-barn. Jeg har kaldt det et V-barn i meget, meget længe, men det er altså et W-barn. Det blev en pige, og det vil faktisk sige, at det godt kunne være at være vores efterfølger måske. Hvad gør jeg så, når jeg kun har fået forslag på drengenavne? Jeg er faktisk i tvivl om Willum, det er et drengenavn. Jeg ved det faktisk ikke, om det er et drengenavn eller et pigenavn. Men jeg tænker, at denne her baby kommer til at hedde Vilma. Altså Vilma med W. Det tror jeg er godt. Vilmas godt. Sådan der. Så har Diana fået født endnu en baby, og det er hun jo selvfølgelig godt tilfreds med. Og så skal hun selvfølgelig passe den her baby. Og er det ikke noget med, at hun lige så godt bare kan begynde på det der super effektive forældre med det samme. Fordi hun ved jo, at det er det, der skal til. Nu kommer den her baby ind, og lad os lige se, om den fik niveau 3 i pottefærdighed. Det gjorde den simpelthen ikke. Og lige at se, det er 95%. Og det er så tæt på, som det overhovedet kan blive. Jeg ved ikke, om vi kan sætte den på potten igen allerede, for så vil jeg jo rigtig gerne det. Det ser faktisk ud til, at jeg kan sætte den på potten allerede, så det vil jeg da gøre. Den har godt nok hungret lidt efter opmærksomhed fra mor Diana, og den får også lige et lille kram her. Og så er det vel sådan set godt nok. Og så tror jeg altså bare, at du skal ikke gå ind og sove, Diana, fordi du skal jo nok snart hjælpe dit barn herude. Kan vi ikke få dig til lige at tilføje nogle fødselsdagslys? Vi skal lige have kagen flyttet. Sådan der. Nu kan moren altså komme til at sætte nogle fødselsdagslys i herude, og det vil hun gøre.
Og så vil hun ellers få den her baby til at blive ældre, hvis ellers at den får tisset de sidste procent. Den mangler at tisse 5%, og det er måske ret meget, når den ikke skal tisse så meget. Jeg ved det ikke. Nu mangler den 4%. Hvad vil du ellers give dig til, Diana? Det kan jo ikke hjælpe noget, at du tænker i at blive gravid igen, fordi det kan du ikke blive lige nu. Du kan måske godt tale med dit barn. Det er måske en mulighed, at du kunne det. Lad os lige se på denne her baby nu. Yes, den har simpelthen fået 3 i det hele. Og hende her, hun vil gerne noget i forhold til noget forsvundet legetøj. Jeg kom lige til at tænke på mit yndlingslegetøj. Og nu kan jeg ikke finde det. Jeg savner det, og jeg bliver rigtig snart ked af det. Vi kan få hende til at øge ansvarlighed. Vi kan få hende til at øge konfliktløsning. Og vi kan få hende til at øge følelsesmæssig kontrol. Og jeg tænker, at vi siger til hende, at det er okay at være trist. Sådan der. Og så tager vi her. Og denne her baby, det er jo Ulrike. Så hvis vi nu siger, hjælp med at puste lysene ud, og så er det Ulrikes kort. Så får vi simpelthen også lige en aldersovergang, inden vi skal til at tænke i at slutte det her afsnit. Vi har altså en baby her, der klarer sig rigtig, rigtig godt. Den er jo godt og grundigt i gang med fantasien her. Og den har altså 2 på alle færdighederne. Og nu får vi altså lige pustet de her lys ud på hende. Og se, her er også en, der er kommet rimelig langt. Jeg er godt tilfreds med tvillingerne, vil jeg sige. Men lad os lige se, hvad der sker her med lille Ulrike. Hun bliver en grovæder. Det tror jeg bestemt på, at hun godt kunne blive. Og så skal vi have valgt en stræben til hende. Og det bliver bare sådan her med noget socialt. Sådan der. Og så tror jeg måske også, at hun skal have noget at spise. Havde vi ikke noget salat her et eller andet sted? Det tror jeg. Og så skal vi lige måske tilføje nogle lys ind i denne her kage, Diana. Hvis vi siger tilføj fødselsdagslys, og så sætter den væk, så må du gerne komme ind og sove bagefter. Det synes jeg er helt okay. Vi går en weekend i møde her i 100 Baby Challenge, og det betyder altså, at vi ikke kan få børnene i skole, og vi ikke kan få dem til at blive ældre på den måde. Og det betyder også, at da Diana ikke er gravid lige nu, så får vi altså for en gang skyld flyttet et par dage i hendes simologi, og det er jeg godt tilfreds med. Lige nu står den på 13, og jeg håber at kunne få den helt ned på 11. Tusind tak, fordi du så med på det her afsnit med hønsene, som jeg bare lige ved at glemme. Kan du have det rigtig, rigtig godt, til vi ses igen næste gang. Hej hej.